Og det er ærgerligt med graffiti. Gud ja, det var fordi jeg gerne ville kigge ud af vinduet nu. Jamen, det er derfor, de rykkede sig. Jeg får det godt. Ja, men det lyder som om, man skal tage at gå i stykker. Ja. Jeg får lov at se min kort. Jeg vinder. Nej, det gør ikke. Jo, jeg gør. Prøv at se, hvor lidt jeg har. Så må du se, hvad du kan gøre. Det er mig, sådan en kysser hele morgen. Det gør du også. Vi skal vide noget om byen. Kan man godt tage billeder og så sende til ChatGPT? Hvis man er premium. Ej, har du det? Det kan blive nødt til. Hvad skal jeg ellers gøre, der har eksamen? Hvor meget betaler du for det? Jeg tror, det er sådan 20 kroner om måneden, men det bliver også brugt meget. Hvad så? Får du nogle fun facts? Okay. Vi skal lige have med dansk. Er den på svensk nu? Den fyrer det på engelsk. Nå. Den vælger simpelthen at skifte land lige pludselig. Her der ser vi et godt billede på, hvordan Sverige de laver en god interkulturel oplevelse af, hvordan at det kan fremstå at være i Sverige. Og der er ikke nogen specifik betydning på, hvad det er. Det er bare, man tænker lidt, og så finder man lidt ud af, hvad det egentlig er. For eksempel kan vi se, at det er lamper, eller også er det nogle balloner, der er skruet på jernmetalstænger. Vi finder ud af, om det lyser på siden. Ja, det er fantasien, der sætter grænser. Ej, den kan bare ikke opfange det. Der er for meget genskær. Jeg føler sådan lige meget, hvor man kigger hen, så ser det sjovt ud. Der er også et sjovt bane, for at se farverne. Ja. Prøv at se her. Skal jeg have et billede af dig, der foran den her? Det er jo Sankt Peter Kirke, der er derude. Det ved du. Ifølge mine facts. Ja, ifølge din viden, som du lige har fået lige nu. Ja, det er slet ikke, fordi jeg lige har googlet på det. Nej. Kan du så fortælle om, hvornår den blev bygget? Det kan jeg da hurtigt finde ud af. Jamen, den blev simpelthen bygget i det 14. og 15. århundrede. Jeg kan ikke sige, hvem det er, men det var en gotisk stil, Ja. den blev bygget efter. En anden kilde oplyser, at det faktisk er fra omkring 1270, at det blev bygget. Cirka. Så det er jo en del år siden efter den. I hvert fald ikke lige i går. Nej, det er sådan at sige. Det er en meget dansk-svensk kulturskat ifølge Jobo 2016 profil. Det er godt husket. Ja. Jeg føler mig virkelig meget som turist. Mavsyre og formmager sammen. Ja. Det er trist. Ja, det er en sæl. En gamle Ole fra Danmark. Det er duft. Nej, det skal du købe først. Jeg har duftet til det i virkeligheden. Gamle Oles farfar. Kan man ikke prøve det? Ja, jeg ved noget. Men luk. Du lyver så meget. Føj. Nej. Det løber bare sådan af en fisk af det. Ja, Ikke dårligt, men heller godt. det tror jeg ikke på. På sådan næsten noget. Den er værre. Det der, det lugter bare sådan dårlig anden ost fra Danmark også. Det er også det, vi skal også smage med. Føj for satan, mand. Ad. Fy for den lede. Jeg har lyst til at knække mig. Okay, det er ikke slemt. Det lugter ostepops. Så det gør det. Som alt for
gamle uge. Ja. Den der, den ser dum ud. Er det sådan en skimmelost? Formælk. Sådan en gammel en. Det bliver lavet i kugler. Jeg har slet ikke lugtet noget. Må lugte. Må lugte. Jeg kan godt lugte lidt, det er surt. Jeg kan se lugte. Der kommer flere oste. Helt meget til det. Ja. Man skal tilbage til gamle Ole igen. Ja, den var forfærdelig. Okay. Den lugtendeste ost i verden. Jeg synes, gamle Ole var værre. Ja, jeg synes, det var værre. Man siger sådan helt ned fra min lugte. Det er surstrømning. Gamle Ole er værre. Faktisk. Så lugter den ikke så godt, eller hvad? Det lugter ikke godt, men det er ikke så slemt produkt. Eller lugt. Nej, det er faktisk ikke slemt, det der. Det kunne være værre. Gamle Ole, det topper. Sådan dens tænder der. Ikke specielt lækkert. Den der, den stank. Det sidder bare i næsen der. Ja. Føj. Det er klart. Det der, det har jeg set før. Det er kaffebønner, der har været igennem. Men hvad er det for en dyr? En kat, kaldet en asiatisk palmesivlet. Så han været igennem dens tarmsystem, og så smager det åbenbart bedre end andre kaffe. Hvis det var godt, at jeg ikke drikker kaffe. Musevin. Så det er bare bløddyr. Små mus der, og slange, og en tarantel, der er fried. Stinky tofu. Det lugter. Og kaninhjerne. Stinky tofu. Det lugter seriøst af, hvad rummet lugter af. Ja, det er det. Det lugter så dårligt. Det er der, den kommer fra. Nå, er du klar? Ja. Det er, hvad var det, forkyllinger? Forkyllinger. De er virkelig små, faktisk. Ja. Er du klar? Skål. 3 tønder. Ja, fint nok. Det smager knækbrød, ja. Ja. Okay, vi skal smage surstrømning, men det skal lige lugte. Ej, det lugter. Er du klar? Det er meget dårligt. 3. Nej. Ej, jeg skal med vand. You get milk only at the end if you decide you want to drop off. Fuck, det er stærkt. Step right up. Åh. You okay? So keep here. This way. I'm close. Var det 5 sekunder? Hold on. 5 seconds. Okay, 3. Vi skal lige have det der mælk klar. Do you have the milk ready? I'm a bit scared about that. 3, 2, 1. What do we do just for? Hvorfor ikke kunder? I like your face. It's just beautiful. She's not even sweating. What the hell is wrong with you? Superhuman, right? She haven't tried this one. Yo! No. What does it taste like? Hot? Ej, det begynder virkelig at kigge ind nu. Ja, kan det er sådan efter noget tid. Og det mælk, det gør det mange gange værre. Det gør det ikke engang bedre, det gør mælk i smager dårligt. Ej, jeg begynder at græde. Oh my god. Og jeg skal have masser af dårlig mælk. Bøj. Vi er på hotellet, og vi har været ude at shoppe hele dagen. Og kørt på elløbehjul, alt muligt. Jeg har ikke haft mit kamera med, så I har ikke set noget, men det her, det er vores hotelværelse. Og det var virkelig stærkt med de der chilier i dag. Det var sindssygt stærkt. Vi var hver dag.
Og nu har vi skiftet tøj til noget af det, vi har købt. Det nye tøj. Ja, det nye. Og så skal vi i Lidl og købe nogle snackstræer og finde noget aftensmad. Klokken den er 19:20 eller sådan noget. Oh no, oh no. Hold kæft for luksus, den opgradering. En før og efter. Fornærmelsesoplevelser. Ja, det er sjovt. Er det ikke sjovt? Så tror jeg, vi siger tak for i dag. Vi er kommet levende herfra. Vi har fundet på en genial, eller jeg har fundet på en genial idé til en TikTok. Måske der faktisk ikke skal være musik på. Det er ikke Hej, mit navn er TF, lukker du mig ind. Og så der var sådan stille i sådan... Skal jeg være her? Ja, det kan du godt. Den kan ikke godkende mit ansigt, det kan jeg godt forstå. Det kunne min heller ikke være sige. Vil du øve dit mureråb? Det kommer ind fra hjertet. Ja. Det kan jeg godt forstå. Jeg kan ikke stoppe med at smile. Eller åbenbart ikke kan lide. Du lyver så meget. Der må være en grund til, at den er på et ulækkert museum. Det er fordi, de havde ikke mere end ulækre saftevand. Det tror jeg ikke på. Skål. Hvor er du henne? Hvad gør man lige for contentet? Var man helt bundet? Overvej. Det var grunden der. Så det er sådan, at det er at være en dreng. Fuck, du slår hårdt. Mit ansigt røg af. Er du klar til at blive et menneske igen? Ja. Godmorgen. I dag, der er det fredag. Og nu skal vi til at gøre os klar til at komme ud døren. Det skal vi. Ja, hvad er klokken? Den er, tror den er lidt over 11. Ja, og så skal vi ud af døren her snart, fordi vi skal tjekke ud inden kl. 12. Jeg skal lægge mig op. Skal du også det? Skal jeg have det på? Ja. Jeg kunne ikke gætte det lige. Ja. Det er det. Så kom din favorite song. Kom så. Hvor er Red Bull henne så? Samtidig hvor henne? Hvor henne? Ja. Hey vloggen og velkommen til i dag. I dag der skal vi simpelthen... Vi skal til... vi skal til Emporia. Så vi skal 2 stops med toget mod Danmark. Så står vi af, og så skal vi i Emporia, som et kæmpe shoppingcenter. Ud og købe gode ting i hvert fald. Ja, ud og shoppe. Velkommen til vores hotelværelse. Kom ind. Her der har vi en gang, og så har vi vores rodeseng og tøj. Det snakker vi ikke om det her. Ja, det er shoppet lidt. Smukke tv, der ikke virker, eller vi kan jo ikke få det på Chromecasten. Så har vi vores cola-station med en god læskedrik. Rasmus ikke kan lide, men den er god. Den er virkelig ulækker. Den var på det ulækre museum, vi var inde på i går. Den er god. Og jeg tænker, der er ingen grund til, at det var derinde. Så må den være dårlig jo. Den var god. Og lidt ulækker. Den var god. Så har vi vores lounge. Lille stue. Der sidder man i hvert fald godt. Ja, det gør man faktisk. Sådan en giant stol. Når man lige skal lave business, så har vi vores skrivebord
kan man lige sidde her og besvare mails og gå på videomøder. Og så har vi vores udsigt. Jeg er nødt til... En gård, hvor der er lidt blomster dernede. Skat, man kunne godt åbne vinduet. Oh my god. Prøv den der, fordi man kunne ikke gøre den her. Det er børnesikring. Eller hvad? Okay, det kan man nok ikke. Glem hvad jeg sagde. Når man kommer fra gangen af, så er toilettet lige her. Det er faktisk ret stort spejl og bruseniche og toilet. Det er meget fint. Hvorfor lugter der lort herude? Hvad? Hvorfor lugter der så dårligt? Du var herude sidst. Nej. Du lagde mig op. Du lagde mig op. Det er dig, der stod bruttet. Det var egentlig bare det. Og så vores smukke gang, vi har herude. Okay, 1 til 3. Og en af os springer på naboens dør. Nej. Kan vi være sjovt? Okay, prøv. Okay. 1 til 3. 1 til 3. Der er sygt stor chance for det. Mm. Hvem gør det så? Det gør Du gør det. Okay, jeg svarer. Okay. 1, 2, 3, 2. De tager. 1. Nej, så det er mig, der skal gøre det. Ja. Okay. 1, 2, 3, 1. Nej, okay, igen. Nej. 1 til 5. 1, 2, 3, 2. Øv. Du er nødt til at gøre det alligevel. Nej, jeg gør det ikke. Du gør det. Hallo? Hvad laver vi? Det er der står og venter på, at der er løbet på toilettet. Så vi går på toilettet. Og så skal vi så mod et videocenter og købe lidt tøj. Og ja. Og sko. Vi skal kigge efter de nye campus, der kommer. Hvilken farve? De er grå. De er ikke nye. Vi sidder og venter. Vi har siddet og spist noget sandwich med mozzarella og kylling. Og drukket en chai. Det var virkelig godt.